Det er bare så flot. Prøv at se hans hårskæg. Er det ikke bare flot? Hallo? Jo. Hey, velkommen. Oh yeah. Jeg kan desværre ikke snakke dansk. I dag kan jeg ikke snakke dansk, okay? Hey. Welcome to the Bingo Bavianer. Ja, vi hedder Bingo Bavianerne. Okay, vi er Bingo Bavianer. Nej, ja, Bingo Bavianer. Kræftet, men jeg starter en YouTube-kanal, der skal hedde Bingo Bavianer. Ja, vi laver sådan en okay. Okay, så bare så I ved det, for nu er I foran måske en ny kanal, der skal hedde Bingo Bavianerne. Ja, tjek den ud og subscribe. Og have det sjovt. Like og se os være skøre og lave alle mulige dumme ting. Yeah. Sådan simpelthen. Har vi sluttet den? Ja, skal vi slutte nu? Er den slut? Nej, er den slut? Nej, den er ikke slut. Skal vi slutte den? Ja, men ja, og måske... Giv den en, okay, jeg giver den... Skriv ja, hvis I... Yeah. Som sagt, i dag kan han ikke tale dansk. Ja, jeg er sådan lidt mundlam. Sådan en sprogspasser lidt meget. Ja, og så... skriv... Bingo Bavianer, hvis I har været inde og tjekke os. Og jeg skal også lave noget nyt portal. Det kommer nok til at blive på nye kanaler, så. Ja, slut. Og måske kommer jeg til at spille sammen med dig. Bare skriv ja, hvis I kunne lide videoen, og gå ind på vores... Og ellers er det nok tid til, at jeg lukker af, men jeg skal lige lave en sej slut ting. Jeg ved ikke, hvad det hedder, okay? Ja, man er bare så hurtigt. Sej, se det en kris. Okay. Ja, men du skal fylde mit overskæg igen. Nej, okay. Og så ses vi forhåbentlig på vores nye kanal, som vi startede på grund af vi talte om et eller andet. Så får Bingo Bavianer. Så får I meget mere at se til mit flotte overskæg. Ja. Hej. Glæder jeg til at se hans nye overskæg og også lave dumme skøre ting. Ses!